Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Vi spiller noget Five Nights at Freddy's igen, og det her det er ikke en helt normal Five Nights at Freddy's video, som jeg plejer at lave, at bare tage et par nætter og spiller. I dag så skal vi prøve at finde Golden Freddy, og den nemmeste måde at finde den på, det er vel egentlig at tage en af de sværeste baner. Jeg har spillet det lidt tid, jeg er blevet rigtig, rigtig god til det efter min egen mening. Jeg synes i hvert fald, at jeg klarer mig rigtig, rigtig godt i forhold til, hvad jeg gjorde før, hvor jeg bare spillede det, så ja, jeg er simpelthen nået til nat 6, og lad os prøve at gå ind i den. Uha. Jeg har spillet nat 6 lidt før, og jeg kan ikke rigtig klare den. Og jeg har faktisk fundet Golden Freddy før, en gang. Og jeg har spillet rigtig, rigtig meget, så det kan godt være, at vi ikke finder den i dag. Jeg håber virkelig på det. Det bliver da spændende. Okay. Okay, mute call, det behøver vi ikke. Okay, lad mig se. Kører lige den her op. Den kører rigtig, rigtig hurtigt ned, ved jeg. Okay, der er allerede nogen der. Der er ikke nogen event, så vil vi kunne høre det. Okay, fuck, ser jeg der. Yes. Jeg ved ikke, om vi kan finde Golden Freddy, jeg håber lidt på det. Ellers så må vi bare... prøve bare at klare den. Der er en inde i venstre nu, her er det ballon. Drengen. Er han her nu? Ja, han er allerede der. Så prøv lige at vi lige at få ham væk. Godt, han er væk. Nogen andre? Nope. Okay. Godt. Vi klarer os da meget godt. Foxy står stadig der. Maggie er oppe i toppen. Yes. Okay. Nu stoppede det her lys med at virke. Og nu er Foxy væk. Åh nej, det er ikke godt. Okay, så der kommer simpelthen ingen nogen. Der kommer ikke nogen. Det er sgu da mærkeligt. På nat 6. Ah, der kommer en nu. Måske to? Hvad med? Jeg kan lige så godt sige det med det samme. Jeg har spillet det her så meget, at jeg faktisk ikke rigtig bliver bange for de her jumpscares mere. Det er mere sådan en challenge nu at klare dem, end det er, at man bliver bange for alt det her. De står bare der og hygger sig. Jeg kan også sige med det samme, at jeg er lidt småforkølet. Så hvis I kan høre, at jeg er lidt snottet, så er det derfor. Hvor blev den blå af? Der er ikke nogen inde i venstre. Jeg synes heller ikke, jeg kunne høre nogen. Okay, nu er den der. Er den væk nu? Der sker fandme ikke særlig meget. Hvad er det for noget? Det har jeg aldrig prøvet før. Der sker ingenting jo. Nu kommer ballongdrengen igen. Er der nogen der? Vent. Ej, kyllingen kommer ikke nu, vel? Jo, det gjorde den. Jeg plejer altid at komme over i den side. Der var den lige. Fuck. Hvad med ballondrengen er den der? Den er der ikke dernede endnu. Og nu kommer kyllingen, gør den ikke? Nej, det er den blå. Lad mig se, hvad med ballondrengen er den der stadig? Vi skal skynde os lidt. Shit. Fuck, den når vi ikke. Nu dør vi. Vi er så døde. Den står og blinker dernede. Den kan I ikke se. Den er under min... mit facecam. Fuck. Fuck! Vi prøver igen. Golden Freddy tid. Okay, vi er inde igen. Og vi prøver at finde Golden Freddy. Stadigvæk. Nu kommer jeg ikke rigtig nogen endnu. Jeg burde egentlig have rykket mit facecam lidt op, fordi at det står lige oven i der, hvor der kommer den der alarm der, hvis den er ved at blinke. Men jeg skal nok sige det til jer, hvis det er. Så lyser den igen. Okay, godt. Golden Freddy. Golden Freddy. Bum, bum. Huh. Nå. Nå, det er dig. Og der har vi Maggie. Okay. Nu kommer jeg igen endnu. Godt. Er han der stadig? Nej, han er væk.
Oh, der var han. Fuck. Nå, jeg tror vi nåede. Hold da kæft, hvor fanden kom den fra? Det gik stærkt. Vi skal skynde os lidt. Oh shit, den blinker rundt. Nå, det var ikke så godt. Det er fordi den blinker rødt. Jeg rykker altså lige facecamet, inden vi går i gang igen. Det gør jeg lige. Okay, vi er inde igen. Skal vi se, om vi kan finde Golden Freddy nu. Skal vi lige det? Vi fandt ham! Vi fandt Golden Freddy! Fuck! Så I det? Vi fandt ham kraftedeme. Holy shit. Vi fandt ham. Det havde jeg sgu ikke regnet med. Efter 3 forsøg, så finder vi ham. Og det var ikke engang særlig langt ind i gamet. Hold da kæft. Wow. Så finder vi lige Golden Freddy. Okay. Nå, men så tror jeg heller, at jeg har afsluttet den her episode her. Eller episode, den her video. Gå ned og smid et like, hvis I godt kunne lide den her video, hvor jeg fandt Golden Freddy faktisk. Så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Ha' det godt alle sammen. Hej hej.